Ja, tak for det. Når man får 5 minutter, så skal man jo virkelig gøre sig umage med at finde ud af, hvad synes man så, der er det vigtigste at sige. Og jeg har altså valgt at bruge mine 5 minutter på at dele nogle overvejelser og tanker med jer omkring kunst og inklusion. For et par år siden blev jeg meget inspireret på en konference af et oplæg af Birgitta Englin, der er kunstnerisk leder ved Riksteatern på Dramaten i Stockholm. Og hun sagde sådan noget lignende som det her, det er i citat efter mine noter. Om 10 år vil det være fortid at kvalitetsvurdere kunst ud fra en værkbetragtning. Vores, altså Riksteaterns, kunstneriske kvalitetsbegreb udspiller sig i forhold til den processuelle interaktion mellem kunstner og publikum i alle kunstproduktionens faser og alle kunstoplevelsens faser. Og kodeordene er access and excellence. Englin hævder altså her, at det om få år vil være fortid, at en enkeltstående værk, som for eksempel en teaterforestilling, vil blive kvalitetsbedømt alene ud fra den oplevelse, der opstår i mødet mellem værk og publikum. Og hun insisterer på, at et fremtidigt kunstnerisk kvalitetsbegreb vil blive vurderet og skal vurderes i forhold til den processuelle interaktion mellem kunstner og publikum i alle faser, både når værket bliver produceret og når værket bliver oplevet. I sit indlæg præciserede hun ikke, hvem det er, hun mener, der kvalitetsvurderer. Det er selvfølgelig et væsentligt element, men en tolkning, som jeg holder af, det er, at det for Englin er publikums kvalitetsbedømmelse, der er den væsentligste af alle. Nå, tænkte jeg så. Hvad kan man så gøre med det? Ja, jo grundlæggende, så må det jo betyde, at vi som kunstnere og som kulturinstitution kun kan realisere og arbejde med et sådan kunstnerisk kvalitetsbegreb, hvis vi har en oprigtig nysgerrighed og interesse for vores publikum. Og en oprigtig tro på, at interaktion med publikum faktisk øger den kunstneriske kvalitet. For mig at se, så er det faktisk et markant bud på et nyt kunstnerisk kvalitetsbegreb. Det er udtrykt i en omvendt logik, så betyder Englins og Riksteaterns tilgang til kunstnerisk kvalitet jo, at ringe nysgerrighed for, ringe solidaritet med og ringe involvering af sit publikum i den samlede produktion og oplevelse, som udgangspunkt resulterer i lav kunstnerisk kvalitet. Det synes jeg faktisk er et udsagn, der sparker røv. Birgitta Englin nævner i citatet her access and excellence, altså tilgængelighed og kvalitet, som de kodeord, der for hende og Riksteatret er centrale, stadig i udfoldelsen af et nyt kunstnerisk kvalitetsbegreb. Jeg tolker dette som, at det er en opfordring til, at vi som kunstnere og kulturinstitutioner skal udvikle færdigheder, så vi kan eksekvere kvalitet, altså excellence, også altså i alle dele af produktion og oplevelse, hvor publikum bliver involveret og får tilgang til værk og institution. Det drejer sig med andre ord ikke alene om at involvere publikum i dette og hint og tilgængeliggøre den kunstneriske proces på alle mulige og umulige måder. Det handler om at udvikle professionelle færdigheder, der favner det her beskrevne kvalitetsparameter for moderne kunst og scenekunstproduktion. Så hvad har alt det her med turnerende teater som opgang 2 at gøre, og med det at være udviklingschef for et turnerende teater som opgang 2, som I har set beskrevet i filmen? Jo, for mig skærpede Englins pointe et fokus på, at det netop er et kontinuerligt kendskab til og venskab med repræsentanter for institutionens kernepublikum gennem 10 år, der har skabt teaterets nuværende position. For i opgang 2 turnéteater er den kunstneriske drivkraft altid udsprunget af nysgerrighed og kærlighed til mennesker. Både i Pia Markussens teaterforestilling og i Sørens film. Ja, det lyder banalt, det lyder på grænsen til det kvalmende, men det er faktisk sandt. Hertil kommer en vilje til at fortælle historier fra dramatiske brandpunkter i den danske virkelighed, og altid med afsæt i det levede livs beretninger. Og et ønske om at bruge kunsten til at bevæge, samle og skabe lys og håb. Håb i det enkelte menneske. Håb for os som mennesker, for hinanden, for mulighederne og for fremtiden. Det er fortsat lige sådan på grænsen til at være en anelse kvalmende, men det er fortsat faktisk sandt.
Og vi er i opgang 2, og jeg er som udviklingschef konstant på opdagelse efter ny inspiration og nye ting at udforske og opdage omkring det, der handler om kunst og inklusion. Det kan jo synes sådan lidt gammeldags at bygge et kunstnerisk virke på en tro på kunstens frisættende og mobiliserende kraft, og på en oplevelse af, at et oprigtigt folkeligt arrangement fremmer den kunstneriske kvalitet. Men efter at have hørt Birgitte Engelin for et par år siden, så tænker jeg, at opgang 2 måske her er på forkant med en udvikling, der vil snige sig ind mange steder de kommende år, også her på teatret. Og måske er det faktisk derfor, vi er her i dag. Tak.